Moskeen er jo et byggeri, som primært bliver brugt af folk, der gerne vil tilbede Gud. Og når jeg siger folk, der tilbeder Gud, så er det ikke kun muslimer, men så inkluderer det også vores kristne søskende, vores jødiske søskende og alle dem, som gerne vil tilbede Gud i et tilbedelseshus. Så derfor vil vi gerne byde jer alle sammen velkommen ind i Guds hjem. Om det er jer, der er interesseret inden for religion, om det er jer, der er interesseret inden for arkitekturen, eller om det er jer, der simpelthen gerne vil have en bid af traditionerne i Mellemøsten. Så Imam Ali Moskeen er faktisk for alle, og derfor byder jeg alle sammen velkommen. Jeg mener bestemt, at moskeen vil gavne samfundet. Jeg mener, at det vil være et sted, hvor at vi alle kan komme. Høj som lav, muslim, ikke muslim. Det vil være et sted for alle, et samlingssted, hvor at vi kan lære hinanden bedre at kende. Altså, jeg har rigtig glædet mig til det her moské i lang tid, fordi det har taget lang tid for det bygget, så vi glæder os til at kunne komme ind og deltage i de forskellige aktiviteter, hvor man til at arrangere forskellige aktiviteter. Og endelig have et sted, hvor man ligesom sådan rigtig kan være i en rigtig moské og lave de ting, man gerne vil, når man er muslim. Både ved højtider og ved de daglige praksis omkring bøn og så videre. Så vi glæder os rigtig meget til at kunne bruge det til selvfølgelig de religiøse ting, men også de sådan, hvad skal man sige, de lidt mere sociale aktiviteter, hvor man har mulighed for at være sammen med muslimer på forskellige måder til de forskellige højtider for eksempel.